Hej, det er Bo fra App Academy. Det er video nummer 2 om Scratch, hvor vi laver et racerspil. I denne video vil jeg lave en racerbil, en sprite, som vi kan flytte på skærmen. Jeg starter med at gå ned i ny sprite her og klikke på tegn ny sprite. Så vælger jeg farven rød og rektangelværktøjet. Og så tegner jeg en rektangel herover, og så klikker jeg væk fra markeringen, og så kan jeg se min lille rektangel herover. Den kan jeg flytte ned på start. Jeg vil gerne gøre min sprite lidt tydeligere. Det er en bil, så jeg markerer lige, og det er jo sådan en racerbil, så det er sådan en lang en. Jeg trækker lige den her. Sådan. Og så sætter jeg 4 hjul på. Og der bruger jeg den her marker og kopier til at lave de 3 andre. Så jeg markerer først, og så trækker jeg. Og det gør jeg 3 gange. Så en racerbil, den er jo lidt længere for til. Den har en lang snude. Så jeg placerer de hjul. De forreste hjul lidt tilbage. Så jeg kan tegne sådan en windspoiler her bagpå. Så vi kan se, at det er bagenden af bilen og en lille snude på bilen her. Sådan. Så tegner jeg lige cockpittet her, eller førerhuset, hvor vores chauffør han sidder. Har en lille hvad hedder det, vindspejl her. Og så har en blå styrdæmme på. Hvis man holder shift nede, når man tegner cirkler, så bliver de helt runde. Sådan. Så kan vi se vores bil herovre i billedet. Jeg synes måske, at den stadigvæk er lidt stor, så jeg markerer det hele her. Og gør lige lidt mindre. Sådan. Nu har den en god størrelse. Nu kunne jeg se, at den gemte lige før, men jeg gemmer lige igennem nu. Og så lad os prøve at se, hvordan hele scenen ser ud. Det ser jo fint ud. Så jeg går tilbage. Nu vil jeg gerne introducere begrebet script. I kan se, der er fanebladene heroppe, hvor vi er inde i kostymer nu. Det er der, hvor vi tegner vores udseende af script, eller vores sprite. Og scriptet, det er der ved siden af. Og et script, det er det, der ligesom får vores ting til at reagere. Vores sprite, den kan reagere på vores input, eller på en funktion, vi skriver. Et script, det hænger sammen med det, den sprite, der er markeret her, eller hvis man har markeret scenen, så gælder scriptet for scenen. Så vi laver et script for vores røde bil her. Og det, der styrer for et script til at køre, det er en hændelse. Så jeg vil gerne have, at vores bil den kører fremad, når vi klikker på pil op. Så der er en nummer 2 blok her, den hedder, når du trykker på en tast, i det her tilfælde mellemrum, så skal der ske noget. Den trækker vi ind på vores canvas her, eller editor screen, og så ændrer vi den til pil opad. Og så skal vi vælge herover imellem, nu er det ikke hændelser, men bevægelse, og der er noget her med, at man kan både dreje, og man kan gå fremad, gå 10 trin frem. Lad os prøve at tage den, og når vi trækker den ind på skærmen her, så får vi mulighed for at trække dem sammen. I kan se, at de passer sammen som puslespilsbrikker. Og 10 trin, det er måske lige rigeligt, så jeg ændrer 10 til 2 ved at klikke på 10-tallet, og så trykker jeg 2, og så klikker jeg udenfor. Og så kan man teste en blok ved at klikke på den. Så hvis jeg klikker her, så skulle den her nede gerne bevæge sig lidt frem. Og det gjorde den også. Og så kan jeg gøre det igen og igen. Så kan jeg se, at den bevæger sig frem. Hvis jeg havde skrevet minus 2, så ville den gå baglæns.
Så lad os prøve det. Så jeg tester. Jeg klikker igen og igen. Lad os prøve at teste spillet i full mode her. Og så trykker jeg på start for at starte scriptet. Eller start spillet. Og så trykker jeg pil op. Og så går den, hver gang jeg trykker, så går den så tilbage, fordi den stadigvæk står til minus 2. Så jeg trykker lige stop. Jeg ændrer det til, tilbage til 2, fordi det er det, vi gerne vil have, den kører fremad. Men jeg vil gerne have sådan, at jeg ikke skal klikke hele tiden for at få bilen til at køre. Og det, jeg gerne vil have hjælp af, det er det, der hedder en lykke. Så jeg går op i min valgmulighed her og trykker på styring. Og der er så nogle lykker og nogle betingelsessætninger, som det hedder. En lykke, det er sådan en, der kører i ring. Og jeg har en her, der hedder gentaget 10 gange, og nedenunder har jeg en, der hedder for evigt. Og det er den, jeg gerne vil bruge, fordi jeg vil gerne have, at min bil den bliver ved at køre frem, indtil jeg siger, at den skal stoppe, eller indtil den crasher, eller indtil jeg har vundet spillet. Så jeg vil gerne have, at den går 2 trin frem, lige så længe jeg vil have den til det. Og det skal den starte med at gøre, når jeg trykker på pil opad. Så når jeg klikker på pil opad, så tror jeg, at bilen den kører, og så bliver den ved at køre helt ud til kanten her. Lad os se, om det sker. Ganske rigtigt. Og den stopper derved. Og scriptet det kører stadigvæk, fordi lykken den bliver ved at køre. Så jeg stopper det her. Næste gang jeg starter, så er min bil stadigvæk herude, og hvis jeg trykker pil op, så flytter den sig ikke, fordi den er ligesom sidder fast herude i hegnet. Så jeg prøver lige at flytte den tilbage igen og starte scriptet og trykke pil op. Og det virker også. Så jeg trykker stop. Og det jeg gerne vil, det er, at hver gang jeg trykker start, så flytter den egentlig tilbage. Så jeg ikke skal sidde og flytte den tilbage, når jeg tester hver gang. Så jeg flytter den herover. Og hvis jeg højreklikker hernede og trykker på info, så kan I se, positionen af min sprite, det er minus 4, minus 133. Det er koordinaterne på skærmen her. Så 0,0, det er lige i midten. Der. Så nu er bilen lige i midten af skærmen. Så jeg kan hele tiden se, hvor min bil den er hen. Og det kan jeg bruge, hvis jeg gerne vil placere den et bestemt sted, når jeg trykker på flaget. Så minus 4, minus 133, det er det. Og jeg kom tilbage til hovedoversigten over spritesene ved at klikke på pilen. Så jeg gør det lige igen. Info, der får jeg mulighed for at komme herover, og skal jeg tilbage, så klikker jeg på pilen der. Jeg vil gerne lave en hændelse, der gør, at når jeg trykker på flaget, så bliver bilen nulstillet. Så jeg prøver at klikke på bevægelse, og der skulle jeg gerne finde noget med x og y. Og der står gå til x minus 4 og y minus 133. Det er jo faktisk de koordinater, den har nu. Så den trækker jeg til op til, når jeg klikker på flag, så går det tilbage til start. Så jeg prøver lige at køre det script her. Der får den til at køre ud i hegnet og stopper scriptet. Og næste gang jeg starter, så går den tilbage. Og det er den her funktion, der gør det. Så det næste, det vil så være at få bilen til at dreje, men det bliver i næste video. Tak. Hej.